I dag blev en ny pris delt ud for første gang. Den hedder Fællesskabsprisen, og den går til nogle af de mennesker, der gør livet lidt smukkere og lidt sjovere. De ildsjæle, der arbejder frivilligt for fællesskabet. En af de nominerede til prisen, det var ham, som kommer kørende her i regnen, Ole Kassow. Manden, som giver landets ældste borgere vind i håret på cykelstierne. Vi skal have puder på. Ja. Endnu en bestilling på cykler til de ældre. Vi skal have vind i håret og smil på læben til hele Danmarks ældre generation. Over 50 plejecentre har i dag Rikshavcykler, så de ældre kan blive kørt ud på eventyr. Og det kan de takke Ole Kassow for. Ja, lidt sommerfugl i maven. Han er nemlig manden, der fik ideen til at cykle med de ældre. Så hun sagde det her sådan på den her måde, ikke? Og det har nu givet ham nomineringen til den nye fællesskabspris. Ja, hvis jeg vinder. Min drøm er jo, at så får vi 10 gange så mange frivillige til at komme og cykle. Velkommen til jer alle sammen. Et andet sted i byen er en jury samlet for at udvælge de heldige vindere af den nye pris. Over 1200 ildsjæle er nomineret. Kun 10 af dem vinder. For kort tid siden kunne Ole Kassow fejre et års jubilæum for sit projekt, og det blev fejret med denne cykeltur. Du ser sgu i den gode side. Gør jeg? Ja. Hvad vil det sige? For bilerne kommer her. Klokken er nu 12:15. Ole Kassow venter på juryens afgørelse. Hej, Ole. Hej. Ved du, hvad der står den 22. maj? Nej. Skal du ind og modtage fællesskabet? Nej. Tusind tak. Det er simpelthen for vildt, det her. Vi vil gerne sætte lys på alle dem, der enten de går på arbejde og gør noget særligt, eller laver det frivilligt, gør Danmark til et bedre sted. Og på plejecentret Kærbo er der særlig glæde over dagens vinder. Det fortjener han, for han gør meget for at glæde os. Og han er også ham, der har fundet på det med cyklerne. En dansk ildsjæl, der nu også håber på at inspirere andre. Det kan give en masse folk troen på, at alle faktisk kan gøre en forskel. Altså at alle i virkeligheden kan tage en lille dum, skør idé, og så egentlig bare gøre det. Lige i dag har det måske ikke været direkte godt vejr ude på cykelstierne, men det har det mindst